Tæller den? Ja, den tæller. Er den god? Ja, den tæller. Så sætter vi den op. Ja, det er det. Jeg kan godt lide, at han er fantastisk. Jeg kan godt lide, at han er fantastisk.
klar? Ja. 3, 2, 1. Kom og så med. Tusind tak for en god træning alle sammen. Og på det, hvor trætte vi er. Og er vi trætte alle sammen? Mega trætte! Ja, for helvede. Thomas, han skar til lille. God træning. Kom og vær med. Det bliver sjovt. Hej.